3, 2, 1. God aften. Er I med derude? Vi er lige ved at varme op. Ikke til landskamp, men til Fibermood præsentation. Og vi skal have fundet ud af, om vi har lyd og lys og lytter og seere med i aften. Så vi satser på, al teknikken kører. Og så skal vi have lidt tid sammen med at kigge på noget dejligt, kreativt, metervarer og nogle spændende snitmønstre. Ser det ud til at virke? Vi har i hvert fald nogen med, men vi kunne godt tænke os at høre, om de kan se os og høre os, ja. Hvor vi sidder henne. Så hvis I kan høre noget, så må I godt lige give en thumbs up, og forhåbentlig kan I også se noget. Så vi lige får styr på, at alt er og lyder, som det skal være. Ja. Det var godt. Dejligt. I stedet for, at jeg står her og plapper løs, så er der ikke, der kommer noget lyd ud. Så det ser ud til, at teknikken virker. Og så er det bare mig, der skal op i gear til at vise jer nogle spændende ting i aften. Fibermood nummer 21 kom på gaden i går. Og vi har det i hus. Og vi har fået alle metervarerne i hus. Og det er altid sådan lige på falderæbet, at det hele det lykkes. Men det er ikke gjort. Og vi er ved at flytte godt ind i det her magasin. Der er en masse spændende ting. Jeg synes altid, man skal sådan lige bladre forlæns og baglæns, og så går man og spekulerer lidt, og så skal man lige hen og se igen, hvad var det nu lige den der model, den kunne. Så det er det, jeg vil guide jer lidt igennem i dag. Jeg har nået at sy et par stykker af dem, og jeg har gjort klar til en hel del mere. Så jeg synes, der er kød på. Det er helt sikkert. Er I klar? Og jeg kunne selvfølgelig godt tænke mig lige at høre, hvor I sidder hen, hvorfra i landet, eller... Så har vi Skørping, vi har Tors, vi har Morslet, vi har Tostrup, vi har Møn. Ja, og jeg ved ikke, om I kan høre, hvad Lone siger, men der kommer en masse bynavne. Skønt. Skørping og Mors og Møn, og ja, så det lyder til, at I er med fra hele landet. Det er super dejligt. Ja. Men skal vi ikke hoppe ombord, og I spørger selvfølgelig ind til undervejs. Lone sidder her på den anden side af kameraet, og hun linker til de forskellige ting. Alle metervarerne, som er brugt i Fibermood, de er samlet ind på vores hjemmeside under metervarer, og man trykker på Fibermood, så kommer hele repertoiret både til det her blad og til de tidligere blade. Så der kan I efter udsendelsen nemt finde det hele. Og hvor meget der går til hver enkelt model, det står også under modellen. Så det er simpelthen modelbillederne, vi har lagt ind til metervaren. Nej, ja, men de står under bladet. Undskyld, det er rigtigt. Det er under bladet. Man klikker på bladet, og der står mængden af stof til de enkelte modeller. Så, og ellers taster I løs, så prøver vi på at svare på alle spørgsmålene løbende. Nå. Så er jeg spændt på, om Ole kommer med. Og Ole, det er vores husflue. Han har været så fræk hele dagen. Og kravlet rundt og irriteret. Så jeg er meget spændt på, om han kommer og blander sig også. Men så bliver det her blad lavet om til en fluesmækker. Yes, let's go! Fibermood 21. Og jeg lige vil sige, selvfølgelig er der kvilt på forsiden. Kvilt, kvilt, kvilt. Vi snakkede om det sidste vinter og var godt i gang. Og det kommer der bare endnu mere af i denne her sæson. Og man kan sige, at det giver måske også endnu mere mening i år, hvor alt bliver koldere. Ikke bare vejret, men også indenfor. Den jakke, som er sygt op, hedder Adria. Adria. Og den er lavet her i kvilt. Og det er en klassisk dobbeltradet jakke. Det vil sige, at der er to og to knapper på, så den er ret bred i overfaldet her. Og den har også nogle gode detaljer på ærmerne med, hvad hedder det, spændetam på ærmerne. Så selvom det er kvilt, så formår man at gøre noget ved detaljerne. Jakken er også foret, og den har de her listelommer syet ind. Den er også her i en udgave, hvor det er i uld, sådan en bouclé-uld, filtet uld, i en helt sart pink lyserød. Bund, meget, meget sart. Og så med en sådan lidt blækblå zebraprint. Uopti.
Og der er nye ruller i huset, så jeg får lige dagens workout. Fitness, det behøver vi ikke. Det her er den fine filtede uld, eller bouclé uld, som altså har den der helt puderfarvede bund, og så med de her blå zebrastriber. Begge modellerne er altså foret i den her dobbeltrettede udgave. Og med det samme, jeg så den, så tænker jeg, her er der da lige et oplæg til en video. Fordi de her listelommer, dem har vi fået forespørgsler på. Holder jeg det rigtigt, Lone? Ja, godt. Super. Yes. De her listelommer, dem skal vi simpelthen have lavet en video på. Og det skal I jo huske, I støder ind i ting undervejs, når I sidder og syr eller et eller andet. God ved, hvordan Lene hun ville have lavet det. Så skriv det endelig til os, så ser vi, om ikke vi kan flette det ind i vores optagekalender. Kvilten, som den er syet i Adria-jakken, det er en let kvilt. Den er ikke særlig buff, altså den er ikke så fyldig i vattet. Og så er den syet med det samme stof både på for- og bagside. Så den er meget luftig og let, så den bliver ikke sådan en misling-type i kvilten. Og det her kvilt, kan I gætte, hvad man kalder det? Er der nogen, der ved, hvad det hedder, den type stikningerne, de ligger på? Vi skal i grøntsagsverden, og så bliver det mest omtalt på engelsk. Der kommer ingen bud? Nej. Det hedder onion-kvilt. Og onion er jo et løg, så den facon, kvilten har hernede af, det er det, man kalder for onion-kvilt inden for kvilteverdenen i metervarekvilt. Den er stukket med en fin matchende tråd, der sådan chancerer nedover, og har altså den her lidt flade terracotta-farve. Den er jo hverken brun eller orange eller kobber, men en utrolig smuk, sådan lidt flad terracotta-farve. Og den er waterproof, det vil altså sige, så den er vandtæt og kan tage en byge. Og altså rigtig fin at lave overtøj og andre spændende ting, som kommer lige om. Og husk at spørge løs undervejs. Hvis man skal sy i kvilten, så er de her waterproof meget fint vævet. Meget tætte. Og der er det vigtigt at bruge en mikrotex-nål. Mikrotex er jo sylespids og kommer godt ned igennem kvilten her. Og den findes i 60, 70 og 80. Og i det her tilfælde vil jeg nok bruge 80'er-nålen til kvilten her. Fordi hvis vi bladrer lidt videre til næste model, så kommer her bay, og bay, det er en snæver nederdel. Og gud hjælpe mig, om ikke den også er syet op i kvilt. Sørme. Sørme, må man ikke sige det andet? Nå, det må jeg undskylde, hvis jeg sagde et eller andet ord. Men det her, det er i hvert fald bay, og det er en stram, må jeg så heller ikke sige nederdel? Nå, nederdel. Det er kvilten, der er brugt, og nu skal jeg nok opføre mig ordentligt. Det er kvilten, der er brugt til nederdelen, og der er en delbar lynlås i. Og det er altså lidt frækt at bruge sådan en kvilt til en nederdel. Og det er jo så også fordi, det er en, som jeg siger, ikke så buff en kvilt, at det fungerer. Nederdelen er også syet op i en hvid velour. Meget flot hvid bomuldsvelure. Jeg viser jer lige stofferne lige om lidt. Og så er den også syet her i en vegan læder, altså en imiteret skind, noget der ikke har slået noget dyr ihjel. Så sjove materialer til at sy en lang nederdel op. Og det er, når vi kigger på costume og elle og hvad de ellers hedder, bladene, så er det det, de snakker om nu. Det er lange, stramme nederdele. Her er den i vegan-læderen. Og det er jo altså sådan en imiteret skind, så det er med en glat overflade. Og den type, der er lækker og blød, det er smør 40 at have på. Bagsiden her er sådan let velureagtigt, så det er virkelig skønt at have på.
Det er rigtigt. Jeg fik lige en... hvor blev lynåsen af? Den stak af. Den forsvandt. Den hvide bomulds velure. Mere workout. Det er simpelthen sådan en vævet bomuldsvelure, som vi i bund og grund ofte sælger til at sætte bag på for eksempel broderede puder. Så altså en rigtig velure, ikke opskåret som fløjl og i bomuld, og så med stræk i. Så det var det, den anden nederdelsudgave var lavet i. Og vi har fundet de her flotte lynlås, der passer til. Til denne her hvide kunne det være smart at sætte sådan en mat sølv lynlås ned igennem. Og vi havde faktisk fundet, det var da utroligt, hvad har jeg gjort ved den? Der var en, der passede præcis til kvilten, har jeg fået rystet den ind i. Nå. Men der er altså en farve, sådan en let kobberfarvet, der matcher præcis til kvilten, som vil være super smart til bagnederdelen. Og en ting, som jeg drømte i nat, at jeg nåede sygt til i dag, men det gjorde jeg altså ikke, det var, at jeg kunne finde på at lave den lange nederdel i sådan en fed strik. Vi har fået de her strik fra et tysk firma, og det er sådan en patentstrik, og den er i tre farver. Når de ligger henne på hylderne, så ligner det regnbueis. Så altså denne her chokoladeis og en vaniljeis og en helt sart rosa, som er jordbærisen. Både i patentstrik og så i sådan en flot kabelstrik. Alle tre kvaliteter, der matcher hinanden. De er sindssygt flotte, og man kan have utrolig mange kombinationer. Men jeg kunne lige se den der lange nederdel i sådan en lidt tung strik. Det vil være utrolig smart til mange af de fede striktrøjer, vi også skal have på den her vinter. Der var lynlåsen. I skal lige se, hvor fin den passer. Hvad sagde du, Lone? Nu er der allerede spørgsmål om din bluse. Ja, vi skal nok komme til at snakke om min bluse. Prøv lige at se, hvor det matcher. Kan I se det? Ja, hvis du træder halvt skridt bag. Ja, det er opgivet smukt lige der. Ja, den er super flot dertil. Hvad siger I til det? Kan I lide det? Og er I nysgerrige? Det tror jeg på, ja. Vi hopper videre fra bag den stramme nederdel til en super smart kjole. Den får lige lidt 90'er vibes, synes jeg, fordi den har sådan en høj hals og en meget sådan asymmetrisk lukning. Og det er den, der hedder Irene eller Irene. Kan I fornemme den diagonale knaplukning? Og den er både lavet som... Den er bare lavet som kjole. Den kommer noget andet i bluse. Ja, her er det nok nemmest at se den diagonale knaplukning. Og så tænker man, okay, den er med et kort ærme. Ja, men jeg synes, den har sådan en god vidde i ærmerne, så der er plads til, at man kan have en t-shirt, en langærmet t-shirt indenunder. Men simpelthen den der diagonale linje. Se om jeg kan finde stregtegningen til jer. Der. Så et flot snit og passer til mange størrelser. Om det er 38 eller det er 48, så synes jeg, det her det er en model, som er klædelig til mange. Den ene model var lavet igen i denne her vegan læder. Og så er den anden i en fin viskose her, i en flot armygrøn farve, med sådan lidt associationer til leopardpletter, men alligevel ikke helt sorte pletter er der på. Og i en fin viskose med bomuld, så halv af hver, så den føles sådan lige lidt mere lun end bare en ren viskose. Bomuld og viskose sammen.
Det var Irene. Så kommer Dina. Og hun er med store ærmer. Det er en flot kjole med virkelig puff på ballonærmet. Og så en fin, flot, lille rundskåret krave, der er skåret i fasongen i stoffet. Fibermood her har valgt at lave dem i fløjl, både smal og bredriflet fløjl. Og I kan se her, den også sydt op i forskellige størrelser. Som kjole og som bluse. Begge dele fremgår den, det kan I se på tegningen her, som både kjole og bluse. Og det er simpelthen lavet i de her bobblefløjl, som er en vasket fløjl. Og grunden til, at man kalder det bobblefløjl, det er ligesom rillerne, de snakker en lille smule. Der er sådan lidt boblen i rillerne hele vejen ned. Og det giver den der struktur og ekstra blødhed i fløjlen. Så selvom det er en forholdsvis kraftig, jamen så kan den sagtens tåle at lave sådan et flot ballonærme. For den er smidig. Og den består af 96% bomuld og 4% lycra, så der er også lidt strækevne i. Og her er den så i den blå udgave, som også var lavet som kjole. Den er lidt mere smalriflet, hvor vi nærmer os det, vi kalder en babyfløjl. Så lidt mere finriflet i fløjlen. Men fløjl er utrolig meget med i vinterbilledet. Både som bukserne, mine møgbeskidte bukser, jeg lavede dem beskidt lige inden vi gik på. Der gik jeg med den gen, og så, jeg ved ikke om I kan se det, det filter, det har vi ikke fundet endnu, hvordan man lige lægger et filter på, så tøjet det bliver rent. Men fløjl til både bukser, kjoler, bluser, puder, net og tasker. Så bliver du også lige klar igen. Du var lige gået ud af fokus. Nå? Så der var slet ingen, der kunne se dine beskidte bukser. Nå, det var godt. Men kunne I høre, hvad jeg sagde? Sikkert. Godt. Så bladrer jeg lige forbi denne her side, som altid er i Fibermood. Og det er jo her, hvor der er inspiration for alle jer derude, der syr. Man kan uploade sit billede på fibermood.com, hvis man har syet en model op, og skrive, hvad modelnavn det er. Og så kan det være, at man kommer med i bladet her. Og det er altid så herligt at se, hvordan folk fortolker modellerne og får tvistet dem rundt og lige gør det ene eller det andet, og et kort ærme eller et langt ærme. Giver så meget god inspiration til at få mønstrene brugt. Er et spørgsmål til de der knapper i vegan leather? Ja. Hvordan de laves, om de kan købes, eller om de kan slås? Ja. Eller hvordan man egentlig kommer omkring dem? Yes, det er et godt spørgsmål. Vi har dem jo derinde. Kan du huske, hvad de hedder? Jeg tror ikke, vi har fået dem oprettet. Jo, altså almindelige. Dem, man selv laver. Nå, det ved jeg ikke. Hedder de ikke bare slåede knapper? Jeg skal lige finde billedet af modellen. Det er et godt spørgsmål, der kommer her til knapperne. For det giver jo virkelig en super detalje her, at knappen er lavet af det samme stof. Og det er i det her tilfælde, det her vegan-læder. Og det kan man lave selv med de her trykknapper, ikke trykknapper, slåede knapper, hvor man får to dele, klipper en cirkel og syr en lille rigtråd i og trækker omkring, og så klikker delene sammen. Vi laver dem også her i butikken. Hvis man kommer på vores kanter, så kan man komme ind med stoffet, og så kan vi slå dem. Vi har en maskine, der slår dem. Og det giver i bund og grund det samme resultat. Så slåede knapper giver en rigtig, rigtig flot effekt, især i det materiale her. Fandt du dem, Lone? Ja, de hedder lav selv knapper. Lav selv knapper hedder de, selvfølgelig. Ja, det hedder lav selv knapper. Ja, jeg skal lige huske at nævne, at skulle I blive fristet til at lave nogle af Fibermood-modellerne, så laver vi et lille tilbud, at hvis I handler her fra i aften og frem til på søndag, og skriver i vores notatfelt, hvilken model I vil sy, så I skal nævne navnet på den Fibermood-model, I vil sy,
så lægger vi en rulletråd med i den matchende farve til projektet. Så det behøver ikke at være lige de stoffer, jeg viser her for Fibermood. Men hvis I skriver, hvilken model I skal sy for Fibermood, så og hvad for et stof det er i. Hvis I vælger flere stoffer, skal vi selvfølgelig lige vide, hvad for en stof det er. Så ryger der en rulletråd med matchende farve. Og det gælder frem til på søndag 23.59, hvis I er oppe så sent. Eller endda. Så går vi videre her. Det var Dina. Så kommer vi til Cleo. Og der er sving i skørterne. Cleo er en kjole med flagermusærm og fin hvide i skørtet og bælte på. Og så har den igen også nogle super fine detaljer, når vi kommer om på ryggen. Så har den en flot knapliste ned igennem ryggen. Og her kan I også se, at den er både lavet som bluse og som kjole. Og så kan man, lige når jeg tænker og så siger og ser mig selv og alt det der, tænker, skal jeg have sådan en kort kjole? Det tror jeg ikke, jeg skal. Hvis jeg skal have den som kjole, så tror jeg, jeg vil forlænge den en lille smule. Eller, tænker jeg, kunne også lave den som en bluse med et skød. Det tror jeg også, det ville være rigtig fint. Så man simpelthen kortede den af og fik den lille hvide som et skød. Så var Ole her. Ole er kommet forbi og drillers. Så et flot snit. I skal se tegningen her. Flagermusærmet her og med pasform, eller hvad hedder det, fasongen ind i snitlinjerne. Giver altså et fint forløb, og ærmet har også en fin afslutning nede i bunden. Løft din venstre hånd, fingrene på din venstre hånd, yes, og så lige lidt ned. Sådan. Det var godt. Ja. Så en sjov model, der både kan være bluse og kjole. Og den er lavet i, igen, bobbelfløjlen. Wopsi. I en fantastisk lilla farve. Super fin farve. Lone, hun sidder og jubler derovre. Hun hedder jo ikke Tante Lilla for ingenting. En flot, klar lilla farve i den samme type bobbelfløjl, som vi havde fat i før. Og så de to andre modeller. Og vi kan altså godt se, at de har taget tankerne hen på, at vi skal altså have noget, der ikke er for pjevset og ikke er for koldt. Så det er her en kraftig tvil, kjolen er lavet i, og det kan man også se, den havde sådan en sprødhed i snittet. Så en bomuldstvil her i en fræk grøn farve. Sådan en rigtig kajgrøn farve. Eller en super flot kajgul farve. Også igen i den kraftige bomuldstvil. De her bomuldstvil er også super gode til bukser for eksempel. Ja, så kommer vi videre fra Cleo over til Elaine. Og det er altså noget af en anderledes sweatshirt. Kraftig isoli jogging. Og med slis og flagermusærmer. Plads til at have en skjorte under. Et rigtig fint snit. Så der er syet en lille slis ned, syet og vendt en slis. Og så har den de her flagermusærmer, også med nogle indsnit for neden i ærmerne. Giver den et rigtig smart og meget anderledes snit end de der typiske hoodies. Og Elaine er syet i kraftig isoli i en flot, lys, olivengrøn farve. Og når jeg siger kraftig isoli, så er den jo glat på forsiden. Og så virkelig børstet op på bagsiden. Altså den er jo tyk og giver nogle super lækre varme bluser. Det er en kvalitet, vi har i efterhånden mange farver. Og I kan finde dem, hvis I glider ned over Fibermood-sektionen, fordi de bruger den gang på gang i deres blade. Vil du ikke være sød og gentage, fordi det skal man, hvis I kører mig i dag. At hvis man lige spørger om en farve eller en model, så skal jeg have lidt mere at vide, end har i en anden farve, fordi der er forsinkelse på, så jeg ved ikke helt, hvad der er, folk spørger til. Ja, Lone siger lige, at der er åbenbart lidt forsinkelse på, så hvis I spørger, om noget har I det i en anden farve, så skal I måske lige skrive, har I veganlæderen i en anden farve, altså lige pointere, hvad det er, I spørger til, for vi kan regne ud, hvad det er for en kvalitet, vi skal finde i en anden farve.
Og ellers må I lige spørge igen. Men der er åbenbart lidt forsinkelse på jeres kommentarer i forhold til det, der ryger ud. Og så... Det var tvillen. Det var tvillen. Har vi det i andre farver? Tvill har vi i andre farver, ja. Det har vi. De har jo også været brugt i, i de tidligere Fibermut-modeller. Ja. Madu for eksempel. Ja. Ja. Og Clover. Ja. Så der er nogle forskellige farver i tvillen. Jeg tror en klar rød og en koboldblå og en råhvid har vi også. Så der er flere forskellige farver i tvillen. Inden jeg lige render videre fra Elaine, så vil jeg lige vise jer denne her farvekombination. Den har spøgt i mit hoved i lang tid, inden den også kom i det her blad. Og nu går jeg altså ikke lige ud og henter vores vinduesdekoration, men I skulle se dem, fordi vinduerne er pyntet netop med olivengrøn, skråstreg armegrøn og så sart lilla. Og det er faktisk utrolig smukt sammen. Det er en farvekombination, jeg ikke har tænkt over før. Men den her fra to, en kold og en varm farve, altså hvor den olivengrøn er varm, og det lilla, det er koldt, det er utrolig smukt. Så her har de gjort det med bukserne og den olivengrønne bluse til. Har du et blad hernede, hvor du har mønsterarkene løse? Ja. Fordi der er nemlig en, der spørger til, hvordan man får fat i mønstrene. Ja. Godt, der kommer lige et spørgsmål til, hvordan man får fat i mønstrene. Jeg kommer lige straks, jeg bare lige herover. Fordi jeg havde pillet mønsterarkene ud. Fibermood-bladet består jo af 12 mønstre til både børn og voksne. 1 til børn og 11 til voksne. Og indeni ligger så de her 5 mønsterark. Det er fordelt ud på 5 ark, og der er tegnet på begge sider. Så det gør, at det er meget overskueligt at tegne op. Det er ikke sådan virvare, som man nogle gange ser. Og de har en rigtig god vejledning her til at finde ud af, hvordan modellerne ligger på mønsterarkene her. Så man, når man står med arket, så kan man se her, hvor det er, man skal lede, hvordan ligger mønsterdelen på arket. Det hjælper rigtig meget til at få det tegnet af. Og når man så har fået tegnet mønstret af, så er der en god vejledning til, hvordan man lægger sømmerummet til. Det er også tegnet tydeligt og klart op, hvor der skal sømmerum til, og hvor der ikke skal sømmerum til. Så det er altså nogle gennemarbejdede mønstre, der fungerer. Konstruktionen i dem er for sådan en gammel rotte som mig, også i top. Altså det er, når vi har rynker, så er der rynker. Og når vi har en krave med stand, jamen så er der en ordentlig sving, og ikke bare sådan en lige krave, der er sat på. Det hele er rigtig godt gennemarbejdet i mønstrene. Og så er det jo, alt syvejledningen er tegnet, så der er jo ikke noget sprogbarriere, når vi så skal sy, så er det simpelthen trin for trin med tegninger, step by step. Og udover det, er det jo så, at man online kan joine Fibermood, både se live syninger af hver model, men også gå ind og skrive modelnavnet på Fibermoods side, så kommer der endnu mere syinformation op om modellen. Så det er rigtig godt gennemarbejdet, mønstrene. Ja. Jeg kan godt lide, at der både står kropsmål og færdigmål. Ja. Lone kommer lige med en ekstra detalje. Det er, at i skemaerne til modellen, der står der kropsmålene, man skal finde sit størrelse efter. Men der står også modellens mål, altså tøjets mål. Fordi tit så er man i tvivl, skal jeg nu tage en large, eller skal jeg tage en medium? Jamen, så står der, at skjorten kommer til at måle 96 cm, jamen så kan man jo lige måle på en færdig skjort, man har, og se, jamen, er det her passende, eller skal jeg have den anden størrelse. Så en ting er kropsmål, men også vidden i modellen, det er også skrevet ind. Så det gør det noget nemmere at finde frem til den rigtige størrelse. Ja, det var sådan lige Fibermood gennemgangs historikken her. Så kommer der en børnemodel, der hedder Reese. Og det er en lille gut her, men den kunne lige så godt være til en pige. Og børnemodellerne, de er fra størrelse 2 til 14 år, og de sørger også fået lov at få kvilt. Så her har vi gang i onion kvilt til en jakke. En smart jakke med lommer og krave og trykknapper i, tror jeg det er. Ja.
Og der er igen over i denne her vandtætte waterproof onion quilt i en smuk, jeg vil kalde den lindegrøn. Hvad er det, de kalder den? De har tit nogle sjove navne. Det forstår jeg ikke, det på hollandsk. Giftgrøn. Ja, det er måske sådan en giftfrø eller et eller andet. Men sådan en ikke så gul olivengrøn smuk farve. Og den var altså syet til drengejakken her. Jeg kunne også sagtens se den her jakke syet op i fløjl. Det ville den også være drønsmart i. Men fin lille jakke og med trykknapper. Og så kommer denne her hyggesag her. Og den hedder, hvad er det nu, den hedder? Harlem. En poncho i kvilt. En kæmpe poncho i kvilt. Ja, og med en stor hætte på, og det er en hætte med den der høje krave indbygget. Virkelig drønsmart med at have plads til at have en ordentlig islænder trøje under eller over en anden frakke. Super flot poncho. Den er virkelig smart. Og jeg tror, det at kvilten ikke er så buff, gør, at den fremstår fix alligevel, selvom at der er meget stof i den her. Der er en kæmpe kængurulomme på maven af den her. Og også igen med trykknapper ned igennem. Det var her, kom trykknapperne også, ja. Der er også sat trykknapper ned i siden, så den er holdt sammen med trykknapper her. Og den er både eller lavet i, i den samme grønne kvilt. Og det er de her anorak trykknapper, man bruger i kvilten. Har du måske været oppe og slås med sådan nogle trykknapper engang, så vil jeg altså anbefale jer at investere i tangen. Fordi det gør altså det hele meget nemmere, man ikke skal stå med hammer og stempler og det hele. Med tangen, så er det et let tryk for at sætte hver enkelt trykknap i. Husk, jeg har en fin video på at holde styr på alle de her dimser og få det hele sat rigtigt sammen. Men det giver en flot og en professionel udseende med trykknapperne i en for eksempel ponchoen. Og fungerer godt til kvilt. Så har vi Kika. Og nu håber jeg, at der er nogen af jer, der kan hjælpe mig, fordi jeg leder efter navnet på en gammel dansk designer, som lavede børnetøj. Hvad hed de der bøger? Jeg var omkring. Hed hun Elisabeth Günther? Er nogen af jer, der kan huske det? De sjove børnetøjsbøger med regnbuerne og... Var det Elisabeth Günther? Nå, det ved jeg ikke. Men hun poppede op i mit hoved i hvert fald. Den bog, den har jeg syet fra ende til anden til mine egne unger for mange år siden. Da jeg så denne her kjole. Det er en kjole med bærestyk og med masser af læg ud på ærmet og læg ned i kjolen og med lommer i. Og jeg tror bestemt, hun lavede den i lilla babyfløjl for 35-40 år siden. Kika er syet her i en viskose med et fedt print, sådan et lidt grafisk print i en lys farve. I får stoffet at se lige om lidt. Og her i en hyggelig tern. Og hyggelig, det er simpelthen fordi det er vinterbomuld. Det er opkrasset og lunt og lækkert. Her kommer den, nu siger jeg lidt, den smarte version. Det er denne her. Og vi er ude i, den er sort i bunden og har de der lidt marcipanfarvede striber. Marcipan, det er det nye råhvide. Det er 70 viskose og 30 tencel. Så den er, har sådan en ekstra tyngde, og vi er ikke ude i det sådan en tynd, pjasket viskose. Der er noget fylde i, men også den er heller ikke tungere, end den falder flot i alle de her læg. Og ja, det var Elisabeth. Var det Elisabeth Günther? Er det blevet bekræftet? Altså, hvis I kan komme i nærheden af de bøger på biblioteket, eller i... Ja, ikke også? Pas på de bøger. De er så... Og det kommer... tonsene igen, hele stilen, så I kan godt støve dem af og bruge dem igen. Her kommer Kika i den ternede udgave. Og her er det jo sådan en klassisk gingham eller køkkenterner, og den har jo mange navne, Brigitte Bardot, hvor det er en vævet tern, og den er opkrasset simpelthen med løjet brang.
Det hedder det i Jylland, løgnbrand. Og det er bare lækkert at have på. Og giver sådan en blød fornemmelse. Men samtidig smart. Og igen har vi denne her marcipan og sort. Altså det er ikke helt råhvidt og sort. Det er lige den der knækkede farve. Denne her havde vi på forhånd købt ind, inden den kom i Fibermood. Så vi har den i lille tern også. Og her hedder de altså Woodman, fordi de var blevet døbt, inden den Fibermood kom og sagde, at den skulle hedde Kika. Woodman, som i skovmand. Her i den lille tern, samme konstellation. Og i olivengrøn eller jægergrøn. Hvis nogen skulle få lyst til at sy en herreskjorte, ville det også være mega hyggeligt i denne her. Og i koboldblå og sort. Så hvis I søger på Woodman, så popper de altså op i forskellige farver og størrelser i ternene. Alle sammen med de her bløde, lækre udgaver. Så vil Lone sige noget. Ja, jeg har fået et spørgsmål om den grafiske. Ja. Hertil, om den ligger henover på kvilten på bordet. Ja. Om den kan bruges til den første nederdel, som jeg ikke kan huske navnet. Bay, er det nederdelen med linlås? Ja. Der bliver spurgt, om den her vil være god til nederdelen med lynlåsen. Jeg vil synes, den er lige på kanten til at være for tynd. Fordi den sidder som en snæver nederdel, og der sidder en grov lynlås ned foran. Men man kunne jo vælge at fore den, og på den måde lige stabilisere den, måske med sådan en tynd paperweight, en bomuld. Så får den lige lidt mere power til at stå op af lynlåsen og til at sidde som en stram nederdel. Ja, gode spørgsmål, det er godt. Og jeg kommer lige i tanke om, nu nævnte jeg lige det der med herreskjorten. Hvis der er nogen af jer, der ikke kan finde jeres mænd i aften, så er det måske fordi, de ser landskamp. Jeg har hørt noget om, der er fodbold. Og det fik mig til at tænke på de her Dannebrogsflag. Dem lagde vi et billede op af, at vi var ved at lave de her ruller. Helle, hun stod og skar det her ruller. Og dem har vi haft i butikken i mange, mange, mange år. Og så blev der jo simpelthen et ramaskrig på, om ikke man kunne købe dem online. Og så vi pakker flag nu til den store guldmedalje. Så de ligger simpelthen som et lille kit, hvor der er sådan en rulle med, nu kan jeg jo ikke engang huske det, 9 forskellige farver. Og der kan blive cirka 30 flag. Og der er så også det hvide bånd med til at sætte på flaget. Så de ligger inde som kit nu, de her Dannebrogsflag. Og de bliver jo virkelig også brugt som dåbsgaver, fødselsdagsgaver til juletræet, venindegaver og værtindegaver. Så det er en hyggelig, hyggelig ting. Og så kunne I jo pynte manden inde i sofaen, når han sidder og ser landskampen med sådan en guirlande her. Det ville være flot. Og så ser Lone alvorlig ud, så nu skal jeg have et spørgsmål. Og du skal gentage, fordi de kører, hvad jeg siger i dag. Kan man bruge tvil til dinakjolen, eller er tvil fastvævet? Tvil bliver der spurgt om det er fastvævet. Ja, det er det. Og om den kan bruges til dina, det synes jeg da godt. Det var jo den med den diagonale. Nu skal jeg lige være sikker, jeg kan dem ikke på ryggraden endnu. Ja, den vil være smuk i tvil, denne her. Få nogle flotte, sprøde ærmer, og den glatte facon vil være fin i tvil. Så den vil være god til dina med de tvilvævede stoffer. Supplement, fordi jeg tror, det er derfor, der står, at der er nogle af fløjstofferne, der er ren bomuld uden stræk. Ja, der bliver spurgt til, om der er stræk i alle fløjlerne. Dem, der hedder boble, som er forvasket, dem er der 4% lycra i, så der er stræk i. Det er ikke strikket. Det er vævet og vævet med elastik, og på den måde er der stræk i. Og den smalriflede, den lidt babyfløjl, det er en 100% bomuld uden elastik, så den er helt fast i vævningen. Der er ikke noget, der giver sig. Gode spørgsmål. Hvor er det dejligt. Ja, jeg hopper videre til Farah. Og det er denne her.
her som en lille... Ej, vi skal lige skåle. Jeg er simpelthen lige ved at tørre helt ud. Det skal vi huske. Farna er en flot kjole, skråstrej frakke, skjortekjole med en enorm flot detalje i ærmet. Den er sådan lidt Luna-agtig, har vi snakket om. Luna fra Bamse og Kylling med den store frakke, hun har på. Den har det samme hvide snit ud, men i en kort udgave. Og her er den i en mega flot print også. Og så har den altså den detalje med ærmet. Holder jeg det rigtigt, Lone? Ja. Hvor der er sådan et flot, stort læg på ærmet. Så her snakker vi altså ikke puff. Men det giver altså en effekt, så det ser ud, som om man egentlig har en cape hængende hen over skuldrene. Jamen, jeg synes, det er en meget elegant detalje. Jeg har set nogle af vores store danske designere lave det på både selskabskjoler, men også bare på flotte dragter til nogle af vores prominente folk i landet. Og kjolen står faktisk herovre sygt op. Det er jo en af dem, jeg nåede. Og jeg håber, I kan se her altså effekten med et kæmpe læg. Jeg kan få simpelthen få hånden helt her ind under ærmekuplen. Og det giver det der flotte flow hen over ærmet. Så har den en enkelt skjortekrav uden stand. Og så knapperne ned foran. Og der er lommer i siden. Og lommer i siden, det gør altså også noget smart ved sådan en kjole, at man kan lige have hænderne i lommen og giver sådan en fikshed til kjolen. Og så falder den i den der A-vide, som faktisk er meget klædeligt. Jeg troede slet ikke, den model var mig. Og jeg var sikker på, at hvis jeg skulle have den på, så skulle jeg have noget bælte på og alt muligt. Men jeg blev faktisk overrasket og blev godkendt af pigerne til, at den var en rigtig fin model. Jeg har lagt 3 cm til, så den er kort, fordi jeg er jo ikke lang, og alligevel har jeg lagt 3 cm til. Så når den lige knæskallen, og med en flot strømpe på, så er den yderst elegant. Det stof, jeg lige valgte til den model her, det er en af vores skønne italienervarer. En ren, sprød, pobling, bomuld. Den hed, oh my god, det får du lov at læse lige om lidt. Den hedder noget italiensk, og den har sådan en speciel farve. Ja, hvor er vi henne her? Kaffe latte med noget lilla. Ja, en kaffe latte med noget lilla i. Mudder, brun, lilla, aubergine, lys, virkelig smuk farve og et meget mærkeligt navn. Hvis der er nogen, der kan italiensk, så kan det være, at de kan oversætte det for os, hvad det er, det betyder. Cioccolato. Cioccolato. Det er nok noget, et eller andet kaffeagtig ting. Men sprødheden i det her popling, det passer rigtig flot til kjolen med lægget der. Og det er altså Fara, der hedder sådan. Og det stof, de har valgt, Fibermood, er også sådan en popling, men også i en lige en tand kraftigere, end hvad vi kender fra vores sommerpoblinger. Så den har lige lidt mere tyngde og sprødhed. Men jeg ved ikke, om I kan fornemme lyden, men det er den der flotte, crispy lyd, de har. Og en fantastisk flot gingerfarve her. Eller cinnamon. Det er jo vist kanel, er det ikke det der? Ja. Og så kommer denne her superflotte Ecovero print i nogle smukke grønne farver, og der er sådan en sejler nedover i lidt stribeformation. Virkelig flot print. Og det kan I godt vende jer til, der kommer meget sådan vandfarvede striber, og hvor farverne ligesom glider over hinanden. Vi har set det meget i strik i med lang farveskift, men det kommer faktisk i en del print også med det her, der sådan ligesom bløder over i hinanden. Og denne her er tencel og viskose, 70 viskose og 30 tencel. Den der skjortekjole, der kunne vi godt bruge et billede fra ryggen af. Ja. Yeah. Jeg tror, vi kigger måske. Ja. Jeg har lige ja.
kommer lige denne her. Kom, der var lige et spørgsmål til, hvordan kjolen farer ser ud fra ryggen af. Er det her, Lone? En anelse baglæns. Ja. Ja, helt glat hen over skulderen, så det der læg ser man ikke fra ryggen af på ærmet. Så det er ligesom om, det sådan wrapper om på forstykket. Og her kan I se, har hun en, der bliver den sådan lidt frakkeagtig, altså hvor hun har en rullekravebluse indenunder. Jeg kunne finde på at syge den i det der strikstof. Kunne du finde det? Det kunne jeg måske godt. Nå, Lone siger, hun vil syge den i strikstof. Det, ja. Okay. Ja. Næste spørgsmål er, er skovmandstofferne i bomuld? Godt spørgsmål, for det glæder jeg da hen over. Og det vil jeg jo bare sige ja til. Men vi læser lige. Der bliver spurgt om bomuldstof, eller surrøvl. Skovmandstofferne, det er 90% bomuld, og så er der 10% polyester. Så stort set ren bomuld. Og næste spørgsmål er, er kvilten også kvilt på vrangen? Ja, godt spørgsmål. Om kvilten også er kviltet på vrangen. Og det er den. Den er simpelthen tosidet. Man kan lige kende forskel, fordi der er en undertråd på kvilten. Så det er den eneste måde, man kan se forskel på ret og vrang. Det er det samme stykke stof, der er kviltet. Men man kan lige se, at trådfarven er lidt anderledes i undertråden. Så på den måde kan man se forskel på ret og vrang. Men der er ikke noget, der gør noget, når det blæser op. For så kom Ole lige forbi. Nå, hvis pontion blæser op, så ses det ens ud for ret og vrang. I det store hele. Ja, og det var Farah. Og så kommer vi til Ginger. Og Ginger, det er en smart bluse. Måske vi skal have lov at gå til julefrokost i år, så kunne jeg lige se den her i en, ja, en sort udgave med nogle forskellige flæser på i noget rødternet og noget med noget glimmer og noget. Nå, jeg skal snart i gang i den der symaskine igen. I hvert fald en super smart bluse, der bliver lidt anderledes med de her asymmetriske flæser, så de går ikke hele vejen rundt, alle flæserne. Syet i vores popling-tvil, som vi havde fat i før. Og med et glat, enkelt ærme. Her er der ikke puff på ærmerne. Og også bare med den runde hals. Og så er det altså, effekten kommer i de her sjove flæser. Så det er altså denne her Ginger lavet i. Igen den sprøde kvalitet. Men det er også en bluse, der ligger op til mange materialer, den kan syes i. Så har jeg et spørgsmål. Ja. Man bruger boblefløjl til jakken på forsiden af bladet, og skal der så være bord i? Ja, der bliver spurgt, om boblefløjlen kan bruges til jakken på forsiden. Denne her. Det kan den helt sikkert. Den vil være drønsmart i fløjl. Det er der ingen tvivl om. Og så bliver der spurgt, om man vil have for i. Og det, altså, man kan godt undlade at sætte for i og kante belægningen med et flot skråbånd. Så får man en lidt lettere jakke. Så det kan man godt, men hvis man sådan skal bruges som en jakke, og man har en trøje under og sådan noget, så er det jo rart med et for, der er glat, som glider let på, når det er. Men den vil godt kunne bæres i fløjl alene. Så kommer vi til Josephine. Det er mig, ja, som i blusen i hvert fald. Josephine er igen en af de her ting, der bliver varieret på. En kjole. Og med det der fine lille V, kan I fornemme det? Hvis det er oppe i halsen, ja, så er det den anden side. Ja, her. Godt. Den har den der lille slis, og så er den simpelthen kantet med skråbånd hele vejen rundt i halsen, som holder slisen sammen. Og det synes jeg giver, jeg synes det giver en sød effekt. Hvad nu? Der er nogen, der griner af mig. Her er den som bluse. Og mere bluse i en af de her viskoser, vi har været forbi. Og så har den nogle flotte, brede manchetter og et rynket ærme her forneden, men glat her henover. Så det er også en af de bluser, som man kan have en slip-over henunder. Nu er jeg ved at ævle. En slip-over, en strikvest henover. Fordi der er ikke noget, der puffer eller fylder alt for meget her. Der har vi effekten forneden i ærmet. Og den ligger også op til en video, fordi vi får spørgsmål til, hvordan man laver en flot ærmeslis. Så det kommer snart på en video, vi laver. Skulle vi finde ud af, hvad for en vi skulle lave først? Nå ja. Det stof, jeg har syet den op i,
er det her fantastiske. Det er også en af vores italienere. Et super flot print. Det er en viskose-satin. 100% viskose, og det vil sige, at den er lidt blank. Og så den fed, tyk og tung. Og meget nem at arbejde med i det her projekt her. Og altså trykt i sådan nogle felter, så man skal sådan lige overveje med sig selv, skal det passe, eller skal det ikke passe? Fordi det er en af dem, hvor det ikke behøver at skal passe, fordi de kommer sådan i forskellige ryg, de her felter. Stoffet hedder Secret Garden Blossom. Ja. Og er altså nogle skønne, blålige og lilla blomme farver her. Og der er i mønstret angivet, hvor langt man skal lave forstykket, fordi det er forlænget i forhold til kjolen. Og det står i skemaet klip forstykket 56 cm langt, hvis det er til en bluse i stedet for en kjole. Så det, man bliver guidet godt igennem. De andre materialer, kjolen var lavet i, det er denne her piskesmæld, krabbet viskose. Så her er vi over i en lidt tyndere kvalitet, men vores yndlingskvalitet med de her piskesmæld, de falder så smukt. Og er altså også nogle skønne farver, helt koralfarvet i bunden og på do og sådan lidt blåligt ind i printet her. Det var kjolen, Josephine syet op i, og blusen er i denne her popling med det her specielle print, som er printet på en speciel måde, hvor der ligesom har lagt en hinde ind over, så det blev printet, og så fjerner man den hinde, og det giver altså det her meget livlige mønster. Og det er en bomulds, 100% bomuldspobling. Det var blusen i Josephine. Og den sidste, som jeg tror ikke, jeg fik vist jer billedet af, men den kommer jeg hen og viser jer, det er kjolen i denne her fede, tunge tencelviskose. Dyb kongeblå med skriggule leopardpletter sammen med råhvide leopardpletter. Så den har bare et frækt look med de der gule pletter, der kommer frem. Den skal jeg lige vise jer billedet af. Jo, her var hun. Og det er nogle af de der farver, der popper op. Det er koboldblå, det er den knaldlilla, og det er den skrigegule, og det er den tjubang skrabbe røde. De der farveklatter popper op, enten som små tørklæder, eller ja, her har hun et tørklæde over, eller det kan være huen, man har, som bliver de der farveklatter i de klare farver. Ja, denne her bliver der spurgt om den kan bruges til bukser. Det kan den godt. Sådan en lidt løs, lidt, nu kalder jeg det lidt en selskabsbuks, men det må ikke være stramme bukser, men en lidt vid buks vil være meget flot i det her materiale. Ja. Jeg tror, den har jeg også haft øje på, der bliver spurgt til en nederdel, som... Hov, det er det forkerte blad. Så kan vi først blive forvirret. Det bliver spurgt, jeg tør ved med, det er denne her nederdel, der bliver spurgt til. Og jeg synes, den var i en af de første. Sådan en med en masse læg rundt. Nej. Det er en købenederdel, men de har altså en. Nu forsvinder jeg lige ud af blikket et øjeblik. Er det ikke denne her? Jo, den ligner meget 17'eren. Jeg er lige model 17, der bliver spurgt til den der lækkede nederdel. Den er her lignende.
Det er i stil med denne her i hvert fald, med læggene rundt. Ikke helt 100%, men i retningen af. Og de tidligere blade, de eksisterer jo endnu. Man kan købe dem tilbage i nummerrækken. Og jeg har jo været i Fibermood nummer 16 for at finde de her bukser, som er lavet her også i fløjl. Og det er nummer 16, og den hedder et eller andet. Der var det. Betty hedder de her bukser, som jeg har på. Og det er med hoftestykke og skrålomme. Og jeg har syet dem i jeans, jeg har syet dem i hør, og jeg har syet dem i fløjl. Og jeg synes, det er en fin model med nogle gode detaljer. Men det er simpelthen fra Fibermood nummer 16. Så bliver der spurgt til, hvilken nål og størrelse vil du bruge til stoffet til din skjorte? Ja, det var et godt spørgsmål med nålen. Jeg har syet med mikrotekstnål i det her satin. Igen, fordi vi satinvævet er jo lagt med 5 tråde og 1 tråd sådan i vævningsmønstret. Og det gør, at det er meget tæt vævet, når det er satin. Og der er mikroteksten igen super god. Fordi det her vil godt kunne være afslørende, hvis man har den forkerte nål i. Så kan man sådan trække streger ud i stoffet. Så vigtigt med en mikrotekstnål til satinstoffet. Ja, og så er vi faktisk igennem. Det er jo snart jul, skal I tænke på. Det kommer lige om lidt. Der er under 100 dage. Og vi har i dag fået en sending julekalender leveret. Så skal man hygge sig med en julekalender til sig selv, eller har man en, der er startet på at sy, man kender en, der er startet på at sy, så er det her bare en rigtig hyggelig julekalender. Den er fyldt med sytilbehør, og det er sytilbehør for det firma, der hedder Hemline, så det er kvalitetssytilbehør. Så der ligger alle mulige sjove ting i form af knapper, tråd og clips og knappenål og det må jeg jo ikke sige, hvad der er i. Så alt muligt, man kan bruge, når man skal sy. Og så er den i en super fin æske. Rigtig flot julekalender. De er brand new og lige kommet på shoppen og ligger under nyheder. Og vi har fået en sending og fået at vide, det er det, man kan få. Så hvor lang tid vi har den, det er spændende at se. Nå ja, der på hvad for en video, jeg skulle lave først? Ja. Vi vil gerne høre jer. Vi er jo lidt bagud med at lave video, fordi at Lone har jo humpet rundt med brækket ben, og heldigvis går det godt og fremad. Men vi har kørt det på genudsendelserne, så nu skal vi i gang. Og vi står egentlig med en masse idéer, men hvad skal vi starte med? Så ja, vi vil gerne lige have en afstemning, om jeg skal lave slis eller lomme. Og lomme, det er sådan en, hvad hedder den? Hvad var det nu, jeg kaldte den? Listelomme. Som der er på jakken her, eller om det er, hvordan man laver de her fine ærmeslisser. Så enten skriver I lomme, eller også skriver I slis, og så tager vi simpelthen en afstemning om, hvad vores næste video bliver filmet. Den skal skydes på onsdag, og hvad den film det bliver. Så det skal I lige hjælpe os med, fordi heldigvis har vi masser af idéer til, hvad vi skal filme, men hvor skal vi starte? Så slis eller lomme, slis eller lomme. Og jer, der skriver begge to, I får garanteret også ret, fordi de kommer begge to. Og så har vi også snakket om, at det her, jeg synes, vi går efterårssæsonen i møde, og så går vi også live-session-tiden i møde. Det er ligesom om tiden er mere til nu, at det er mørkt udenfor, og følge med i de her live-sessions. Så hvis I har en idé til, hvad en live-session går ud på. Vi laver jo meget det her med Fibermood, men skal det være noget med strik, eller skal det være noget andet med sy, eller skal det være meget symaskinefikseret, så hører vi også rigtig gerne for forslag til, hvad den næste live session skal gå ud på. Der går jo små 2 måneder, inden vi igen skal i gang med Fibermood næste udgivelse.
Og jeg skal så huske at minde jer om, at får I lyst til at handle hos os, så er der fra nu og til søndag aften kl. 23.59 mulighed for at få tråd med til dit projekt. Det skal være et Fibermood-projekt, så du skal skrive i notatfeltet, hvilken model du skal sy i Fibermood. Så putter vi en rulle god polyester-sytråd med, der matcher i farven. Og så jeg kan mærke ved at runde af. Gerne lige have præsenteret det, der hænger hen på bagvæggen. Der er nogen, der spørger til det på bagvæggen, selvfølgelig. Nu er jeg næsten dækket den lille pige til, der står her. Kan I godt se hende? Ja. Den lille pige har fået en lilla bluse på, og den er strikket i det, der hedder Alpaca Moda. Og det er en model fra Lene Holme Samsø, der hedder Chunky Dahlia. Og Lene Holme Samsøs mønstre, de findes altså både til mor og barn og bedstemor og hvem, hvad man ellers kan være, når man er kvinde og voksen. Og det er altså nogle super fine modeller. Flotte, gennemarbejdede mønstre, og her med de her flotte dahlia-mønstre i en chunky udgave. Så skulle man få lyst til at strikke den til sig selv, kan det også lade sig gøre. Nederdelen. Ej, det kan jeg ikke huske, hvad det hedder, det stof. Men smukt er det, og det er bomuld. Skal jeg lige rende hen og finde det? Ej, det kan jeg ikke. Det er nederdelsmønster. Ja, mens jeg fortæller jer, hvad mønster det er, så finder jeg stoffet. Og samtidig så kan du fortælle, at man kan se stof på brudet. Ja, pigenederdelen er syet i onion. Er det ikke smart, I kan høre mig, selvom jeg går helt herhen? 20.052, og det siger jeg på min hukommelse, så det håber jeg, det passer. Det er en pigenederdel. Men stoffet, det er rent væk. Helt væk. Nå, hvis der er nogen, der er interesseret i stoffet, så må I lige smide os en mail, så skal vi finde det. I kan finde det ind under nyheder ved at scrolle lidt ned. Den er kommet lige for nylig, så hvis I bare klikker på nyheder og ruller lidt ned, så ser man den der smukke tern. Og der har vi igen den der farvesammensætning, det må I undskylde, den er gemt sig. Farvesammensætning med det olivengrønne og de lilla farver. Jeg elsker det simpelthen, jeg synes det er smukt. Så hænger... Den hedder mega nice. Hedder den mega nice? Det er mig, der har døbt den. Den er mega nice. Det hedder stoffet. Og det er en let bomuldspobling. 20.052, passer det ikke? Er det en nederdel? Jeg er ikke helt med nu, fordi jeg skal lige... Nå, jeg snakker om Cloud i mellemtiden. Det er denne her strikbluse, der er strikket i det her flotte, flotte farvegarner. Cloud, fordi det er luftigt og let. Sådan en ordentlig basse her, der er der 100 gram. Og hele trøjen er der bare brugt 4 nøgler garn. Strikket med nogle flotte strukturer, perlestrik og sømandsbobler. Og vi har lavet video til, hvordan man laver de her sømandsbobler på en smart måde. En lidt smartere måde, end man plejer at lave sømandsbobler. Så det er også en af de rigtig populære strikkekit, vi har gang i for tiden. Og den passer til ung og gammel, men er dog trods alt kun i voksen størrelse indtil videre. Ja, så hvis ikke der er flere spørgsmål her på falderebet, så tror jeg, at jeg vil takke af. Og så kan jeg bare mærke, at der er masser af energi til, at vi skal sy og have gang i de symaskiner. Husk at sende os en mail med spørgsmål om det ene og det andet og det tredje. Vi vil gerne hjælpe jer videre og holde gang i alle de maskiner. Men det er vigtigt, at det er på mail, for vi kan simpelthen ikke finde spørgsmålene ind på Facebook. Som Lone lige pointerer, det er vigtigt, at I skal sende os en mail, hvis I har et spørgsmål. Fordi det, der foregår lige nu, er meget fint, og det kigger vi. Men hvis der bliver svaret på det her efter nogle dage, så ser vi ikke spørgsmålet under en tidligere udsendelse. Så har I lige et ekstra spørgsmål efter det her, så kom endelig med den på vores mail, info@stofforsy.dk. Der er masser af plads i postkassen. Ja, rigtig god aften. Tak fordi I havde lyst til at være med. Og vi ses lige pludselig. Rigtig god sylyst.